Jeg er rigtig glad for, at jeg kan overrække den her 100-kamp-stål. Jeg håber også, at der kommer en 200-kamp-stål på et eller andet tidspunkt, så jeg kan overrække den. Men tillykke med det godt ud. Tak skal du have. Mikkel, du er begyndt at få nogle tatoveringer. Hvad betyder de? Ja, jeg synes, det ser godt ud med tatoveringer. Så er der også lidt en betydning med den med min familie. Synes du ikke, du bliver sådan lidt Brian over det? Lidt Brian? Ja. Nej, det synes jeg ikke. Ikke ligesom Ries. Hans tatovering er lidt mere Brian end mine. Vil du så sige, at dine er feminine? Nej, det vil jeg ikke sige, at de er feminine. Men lidt dårlig, men ikke feminine. Okay. Nej, Kalle, du har spillet 100 kampe. Hvad betyder det for dig? Ja, det betyder selvfølgelig utrolig meget at spille 100 kampe for den klub her, som selvfølgelig jeg holder af og er utrolig glad for. Så det er jeg selvfølgelig stolt af. Hvilken episode husker du bedst tilbage på? Bedst tilbage på, det må nok være min kamp op i OB med 2 mål. Det var nok den, jeg husker bedst. Det var et heldigt mål. Nej, det var det ikke. Jeg tager chancen og skyder, og det føler jeg ikke, at det er heldigt. Og nu begynder vi at se nogle lidt federe jubelscener for dig, fordi jeg synes, altså bare løb rundt og smile, det er ikke ligefrem den fedeste. Nu kræver lige at skrue nogle mål, men, men ja, du har sgu ret, der skal bygges lidt på dig i hvert fald. Ja, OB er jo en af vores direkte konkurrenter i tabellen. Hvordan ser du egentlig frem mod kampen på søndag? Jeg ser meget frem til det. OB er et godt hold. De har mange gode spillere. Selvfølgelig har de haft lidt nogle kampe med dårlige resultater, så jeg tror, de kommer ud med fuld skrue på søndag. Så det kræver også, at vi er meget klar til opgaven, og det føler også, at vi er. Hvor meget betyder det, om at Lukas Andersen bliver klar eller ej? Selvfølgelig betyder det lidt. Han er selvfølgelig en rigtig god spiller i en af de bedste i Superligaen. Men hvis han spiller, så ved også, vi har en god plan for ham. Bare sidde hårdt på ham, så tror jeg også, vi nok skal pakke kamp sammen. Jeg vil også gerne takke Peter og Bertel for at få mig igennem. Og så er der Bertel, som jeg har haft, siden jeg var en lille dreng. Det sætter jeg meget pris på, at du lærer mig meget, så jeg kan stå her i dag. Så mange tak.